velkommen til den her vlog. Jeg har glædet mig enormt meget til i dag, for i dag der sker noget, som jeg faktisk aldrig har været. Jeg er lige nu på vej op for at hente Rebecca, og så skal vi til Vilhelmsborg, fordi vi skal op og se Christmas show, og det glæder jeg mig mega meget til. Jeg har aldrig været op til Christmas show, så jeg håber, det bliver en god dag. Vejret er i hvert fald ikke ligefrem fantastisk, så jeg er glad for, at vi ikke skal være udenfor, men jeg har glædet mig virkelig, virkelig meget til at komme op og se, så vi skal bare op og hygge i dag og se en masse god ridning, så derfor har jeg selvfølgelig besluttet for at vlogge, og jeg håber, at I vil nyde den her. Drej til højre ved trafiklyset. Tag herefter næste vej til venstre. Jeg var totalt rød i fjes, fordi det var så hårdt. Men det var virkelig bare det sjoveste, det der med hensyn til i går. Jeg sad også bare og kom hjem til Stefan, ikke også? Jeg har bare fået i bedste fødselsdagsgave nogensinde. Så kiggede han bare på mig sådan her. Så bare forventede han et eller andet. Åh nej. Der var en, der troede, jeg var 24! Woohoo! Bedste fødselsdagsgave i verden! Marianne is in heaven. Det er ret sejt. Har Yoko julemusik og ridning. Det bliver ikke bedre, jeg kan godt se dig. På hans fedeste bane med juletræet og det hele. Ej, har du siddet her og prøv at sætte den der klippe hernede. Det skal lige nævnes, at også er varm på hop og har udstyr hop. Ja. Det går helt galt. Hvad? Det skulle godt være, at vi lige skulle gå derhen, for jeg skal først klatre hen. Så vi hæste i fælles deres gave. Seriøst, det her det bliver så fedt. Det er ikke fedt, Rebecca? Jo! Oh, jeg elsker det. Så er der julestøvler. Du ser bare på sejle støvler. Hvor lige du skal julevand med ham her. Fuck ja. Rebecca, jeg kan da sige, at der er mere udstyr. Vi går videre til starten på 33, men ikke hans. Ja. Der er snart mere udstyr, end der er heste heroppe. Ej. Så har vi fået kigget på alle tingene, og vi har heldigvis ikke købt noget endnu. Det er sådan, at Marianne kom til at fejre hendes juleaften med en Froyo i en yoga i hånden, og så en lille... Lidt yoga oven på en god and, sådan noget. Så kører vi! Nå, brugskøjsk, det er det. Det er brugskøjsk. Det er faktisk en tehan. Hvad var det? Det, jamen det er ikke så meget. Det var en hoppe, ikke? Så den, så den hele halvsøster til. Det er lidt sjovt. Det er Oskes halvsøster. Hvilket overhovedet ikke giver mening, det er den. Fordi det er, sådan, det er netop det der, at Lambrusco han er rød. Lambrusco ask er rød. Så det passer godt til den her. Men hvorfor delt er der så Oskes skin? Seriøst, 21 år. Den er da bare dejlig, mand. Hvor er den sød, og den er så stabil og rolig. Ej, jeg vil. Jeg vil ønske min hest, de også gik sådan der, når de var 21. Ja. Ej, hvor er den sød, mand. Hvor den var fin. Jeg er helt vild med den. 21 år. Ej, hvor er så gik den 0. Ej, hvor fin. Ja, okay, slap af. Ej, hvor er det godt. Ja, det er fint nok. Ej, hvor fin. Danmarks hvideste hest. Ja, det er jeg ret sikker på, at den har været en gang i vaskemaskinen. Ja, det er godt nok flot. Vi elsker hvide heste. Ja. Prøv lige at lægge mærke til, at den har jordens mindste og de fleste flætninger overhovedet. Damn, det går flot. Åh, hvad? Sådan som min rose kan høre bare aldrig ved. Ja, det gør min godt nok heller ikke. Der kigger man lige væk 2 sekunder, så er der lige fans. Spændt et kamera med Anne. Jeg har fanget dig. De har købt ting igen. For første gang i nok al den tid, jeg har været på ture med Marianne, så har hun ikke købt et underlag. Meget stolt af hende. Meget stolt af dig, Marianne. Det kom fordi, der ikke var et underlag. Ja. Det skulle du sige. Ja, nu uden af hun så. Hej. Kommer du? Kom så. Kommer du? Ej. Kom her. Nu. Så
så tager jeg hjem uden dig. Nej, nej. Nu, kom. Nu, kom. Kom så. Nej, nej, kom. Skal vi ikke hen til fat i dig? Nej, kom. Han overspringer helt vildt. Det er godt, hun er langsom. Det var det, hun sagde, hun bare hun ikke gør det hurtigt. Så vildt, den gør. Virkelig. Er det godt. Ej, hvor godt. Ej, det er fint. Det er rigtig fint, hun kan godt. Hun ser også, hun vil hellere have tidsfejl, sagde hun også. Ja, hun vil hellere have tidsfejl end at ride eller en dum, sagde hun. Vi skal bare ud og se noget. Åh, hvor er det godt her. Det var fandme en fin runde. Ja, det er godt. Det er så godt her. Ja. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Fint ordentligt. 76 kommer ind i 1 sekunder. Det giver 3 tidsvarer. Det var så godt. Alexia Sangerer tager sig og skruer. Nu til næste hest. Marianne Ejby Christensen. Hun bliver reddet af Marianne Ejby Christensen. Og det blev til fejlfri bane ved Marianne, dog med tidsfejl. Øv. Og vi fandt en guld. Igen. Det er altid guld, vi skal have med hjem. Ja. Åh, jeg vil gerne have den her med hjem. Åh, hvor du så. Åh, lille hund. Hvad? Åh, lille hund. Åh, hvor du sød. Hej. Åh, vel, hvor du fin. Hvad
Der er også jomfruen endnu. Der er jomfruen endnu. Kom du lægge mig. Klokken 12 til klokken 10. Klokken 2 til klokken 10. Klokken 2. 8 timer så. Ah, hej.